Som studerende har vi også mulighed for at lave 3D-printede prototyper. Det gør jeg brug af i forbindelse med mit første semester, hvor vi skulle lære at tegne SolidWorks. Da jeg er uddannet mekaniker, sætter jeg i forbindelse med noget, jeg kunne folde mig til. Derfor har jeg tegnet min egen 3-cylindrede motor, som jeg efterfølgende 3D-printet. På sigt er det meningen, at jeg skulle køre på trykluft. Senere hen har vi også gjort brug af det i forbindelse med vores semesterprojekt her på 3. semester, som omhandler en løfteanordning til en vindmølle.